Snipe, hva'? Jeg er så fucking glad for, at jeg har fundet den her igen, mand. Snowy. You went far from the stars. You went light on the night. And I know I heard I come home. Wow. Det var lige i Krumilla og Christine Slots der sang. Hvad hedder det? Lad os åbne julekalenderen. Og jeg har holdt mig væk fra den i dag. Nu skal vi se. Den 16. Fanden er den her, den er der. Jeg burde ikke have spist den. Så skulle det fandme ikke være en anden en, der har været ned og nup den. Se, så er det den 16. der. Fuck dig, jeg har fandme ikke mange dage tilbage til jul nu, mand. Nu er det kraneme snart juleaften, og man skal bare hygge sig med mag og... Ikke Brian, men mag og alt muligt og sådan noget. Men lad os lige få... Sådan er det. Og så er der en lille juleøl her, til at holde julestemning med. Og så lige sådan noget sne. Det er lige meget, hvor meget man ryster det, så falder det ned lige hurtigt. Og nissemanden, det her vi lige skal have tændt for, og han lyser stadigvæk. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er vildt, han bare kan blive ved med at lyse, altså. Han holder bare julestemningen her, han gør, man kan slet ikke se ham. Min stemme, den fuckede jo helt op. Hvad hedder det? Jeg nåede heldigvis at få alt muligt sådan noget hosteslim og alt, eller sådan noget til at jeg kunne hoste slimet op og sådan noget. Men hvorfor var det nu? Jeg kan ikke huske, hvad jeg vil sige med det. Men da jeg strikkede mere. Nu kan jeg huske det. Jeg tror, det var på grund af alle de fucking øl. Altså lakridspiber, det tror jeg godt, man kan spise hver dag, uden at det sådan er usundt. Jeg tror lige her, hvis man drikker en bajer hver dag, så er man jo ligesom, hvad hedder det, alkoholiker. Så jeg tror faktisk, at jeg er sådan på stadiet til at blive alkoholiker. Nå. Lad os se, hvad der er nogen, der har spurgt om i dag. Vi har et spørgsmål her fra Mathilde Wilhelmsen, der skriver om. Hvordan synes du, det er at drikke en øl og spise en lakridspibe hver dag? Og det var netop lige det, vi snakkede om. Lakridspibe, ikke? Det er fint nok at spise hver dag. Man kan altid spise lakridspiber, ikke? Det kan selvfølgelig godt blive lidt klamt, men det er kun på grund af, at man så blander det med det her lortepis her hver eneste fucking dag, ikke? Og så skulle blande lakridspiber. Nummi, så er jeg klar som bare ud af døren. Men man så skal drikke den her nissøl her hver eneste dag, og så er det bare sådan, ah, okay, det giver et mere. Nu kan jeg fandme ikke at drikke flere juleøl her. Og det er bare, altså, det er så ekstremt at skulle drikke alle de fucking nissøl her. Men jeg gør det kun på grund af, at jeg er derude for at holde julestemningen. Det er kun for at holde julestemningen, jeg gør det. Det var lige en femsi. Ja, lad os lige bunde nu, når vi er i gang. For helvede. Ej, for satan. Der er ved at være godt med bajer herovre. Man kan fandme godt mærke det snart. Det er bare lige det der, Mathilde, det der, ikke? Det er bare det der med, man bare tænker, hold nu kæft, mand. Du drikker bare bajer, og du fyrer bare bajerne hele tiden, mand. Du er kraftig med en drengerøv bare og fyrer bajerne i, mand, altså. Det blev ikke erstattet med Monster, men det er bare ligesom at drikke Monster. Bare fyrer bajerne i, og fyrer Monsterne i, og fyrer lakridspiberne i, og fyrer stik kål og alt muligt juleagtigt ned. Og man bliver bare sådan mere og mere, man tænker bare sådan, hold nu kæft, man, hvis jeg skal have flere nissøl i dag, skal jeg da også have nissøl i dag, skal jeg have nissøl i morgen, hold kæft, man, jeg ender sgu da med at dø af at druk, altså, dø af drengerøv, dø af drengerøv, på overvej, jeg skulle dø af drengerøv, hold kæft, det er sindssygt, man, bare dø af drengerøv, man. Nå, men vi har sunget julesanger det hele. Jeg håber, I nød afsnittet i dag. Vi ses i morgen til den 17. Og så er vi kraftedeme tæt på jul, mand. Så er der fandme ikke længe igen. Jeg håber alligevel, at I nød afsnittet, selvom jeg blev lidt fuld i, og der ikke er så mange dage tilbage. Og det nok heller ikke lige var det længste afsnit. Hej. Husk at skrive flere spørgsmål ned omkring jul, og så håber jeg, og flere sange, jeg kan synge og sådan noget. Jeg håber, I har en fantastisk dag, og så ses vi. Hej. Åh, min stemme for helvede. Vi må håbe, det bliver bedre i morgen. Hej.